I denne udgave af Jagtmagasinet giver vi vinteren den sidste salut. Det sker med jagt på fasaner i kridhvide omgivelser og med rævejagt i en helt ny form for kunstgrave. Samtidig tager vi fat på en forbrugstest af køkkengrej, som ender på en højst overraskende måde. Alt dette og meget mere i løbet af de kommende 25 minutter. Så kan man jo lige pludselig, så kan der gå et skib i olien her, ikke? Sådan.